Ja, ja, den her gang kom jeg den anden vej fra, hva'? Den havde ikke lige set komme. Men forfærdelige cringy introer til side, så er jeg altså igen tilbage med endnu en video her på kanalen. Og det er lidt sjovt, at jeg begyndte at upload consistent igen nu, hvor december sådan er ved at være slut, og man faktisk ikke tjener så højt på CPM længere, som man gjorde i starten af december, hvor jeg ikke uploadede den eneste video næsten. Men hey, det beviser bare, at jeg ikke gør det her for pengene. Ikke? Ikke? Nej. Okay. Men spøj til side, vi skal have lavet en video i dag, fordi der er faktisk sket noget, jeg vil sige rimelig stort i transfervinduet. Her jeg lavede en transfervindue i sidste uge, mener det var, hvor jeg snakkede om, nogle transfers til Chelsea, som var Jadon Sancho og Timo Werner. Hvis I ikke har set den, så gå ind og tjek den ud, hvor jeg snakker lidt omkring det og sætter mine tanker og ord på det. Nu skal vi snakke om noget, der rent faktisk er officielt, og noget, der lige er blevet officielt i dag, hvor jeg optager videoen, selvom videoen kommer ud dagen efter. Så det er måske en lille smule outdated, og fodboldidioterne har måske været før mig, og de er meget hurtigt de to skud til de to ordentlige købe. Hvis I ikke har set dem, så tjek fodboldidioterne ud. Gør det fantastisk. Og det er også det, der jeg har inspiration fra faktisk til at lave de her slags videoer her. Vi skal snakke om Erling Braut Haaland til Dortmund i dag. Jeg har aldrig nogensinde set det komme faktisk, og det jeg synes er så vildt, det er, at du har hørt så mange rygter om, hvor han skulle hen nu, om det skulle være til, der var United, og der var, hvem fanden var der overhovedet ellers, der var en masse involveret, altså rimelig højst var nok United, og folk var sådan lidt, ja, skulle han tage til United, men et eller andet sted godt. Så kunne jeg ikke se, hvad han skulle der. Fordi han er sådan en hot navn, det ved jeg godt, men så kommer han til England, og United, jeg vil sige, United mangler ikke angriber. Det er ikke det, de har deres problem, hvis jeg skal være helt ærlig heller. Så jeg synes ikke, at den gav mening der. Og så tager han i stedet for til Dortmund, som er nok klubben, måske sammen med Ajax, der er kendt for at udvikle talenter. Tage de helt unge spillere til sig, udvikle dem og sælge dem videre for et kæmpe millionbeløb senere hen. Og derfor synes jeg også, at det passer perfekt, at han har taget til dem. Igen, det kom ud af ingenting. Jeg havde hørt nul rygter om Dortmund inden da. Jeg har hørt, der var nogen, der skulle have hørt et par rygter, men det var alligevel på dagen lige inden. Så det er faktisk lidt vildt, at det skete nærmest sådan der, også med sådan en spiller af hans kaliber. Han er altså skiftet officielt til dem med det samme. Han bliver registreret nu her, når vi går ind i januar, og januar transfervinduet åbner selvfølgelig, hvor han basically kan spille med for Dortmund resten af sæsonen, og selvfølgelig indtil, ja, så mange år, han nu har skrevet kontrakt, you know what I mean. Hvad synes jeg om transferen her? Lad os sætte nogle ord på det her. Jeg synes, det er fantastisk, at han tager til Dortmund. Også bare fordi, nu har jeg lige fundet Dortmunds seneste 5 opstillinger frem. Hvis vi kigger, den allerførste, der spillede de med Julian Brandt op foran. Er han kendt som en klassisk angriber? Nej, det er han ikke. Okay, lad os så videre til næste. Kampen efter spiller de med Marco Reus op foran. Jeg ved godt, at Reus godt kan spille den angriberplads der, men han har også spillet meget ud på kanten på det seneste, så igen, klassisk nier? Nej, ikke rigtigt. Kigger kampen før eller efter der spiller de med Götze op foran, så det. Der har vi allerede 3 kampe i streg, hvor de spiller med 3 forskellige angriber. Og ingen af dem er sådan en rigtig klassisk nier. Det er Götze nemlig heller ikke. Og så har vi igen, jeg har også lige 2 flere kampe før det igen. Eller efter det, der har de Marco Reus igen. Og så har de i Mensanden også igen Marco Reus. Så med 5 kampe har de stillet med 3 forskellige angriber, og ingen af dem har været en klassisk nier. Så derfor føler jeg også, at hvis man bare ser ud over det der med, at Dortmund er sådan en god klub at udvikle det i, men også bare sådan generelt, hvis vi tænker på Dortmunds behov, så har de sindssygt meget brug for en rigtig nier, en angriber, der har bevist, om ikke andet, at han kan spille den her nier-rolle her op. Altså, my man, skal vi lige have hans stat frem. Det her, det er fuldstændig vanvittigt. På 14 kampe i den østrigske Bundesliga, der har Erling Braut Haaland scoret 16 mål og lavet 6 assists på 14 kampe. Han har lavet 22, eller han har været involveret basically direkte i 22 mål på 14 kampe. Ja, okay, den østrigske liga er ikke særlig god og bla bla bla, men hold nu kæft, hvor ofte ser du selv ind i den østrigske liga have de her stats? Og så kan man godt sige, okay, det kan godt være, at den østrigske liga ikke er så fed eller så god, men hvordan har han så også 8 mål og 1 assist, altså 9 goal contributions, om man vil, på 6 Champions League kampe. I en svær gruppe, vel at mærke. Salzburg var i gruppe med Liverpool, Napoli, og hvad var det? Jeg kan ikke huske, om det var Gent eller Genk. Det var Genk, kan jeg se her. Hvor Haaland, lad os bare lige gå over, hvem han scorede med. Han scorede 1 mål mod Genk i den ene kamp. Så scorede han et hattrick mod dem i, det var faktisk den allerførste kamp i hele gruppen, scorede han hattrick mod dem. Og så scorede han, skal jeg se, ja, det var 1 mål mod Liverpool, scorede han i den ene kamp, scorede 2 mål mod Napoli også, hvor det var en virkelig tæt kamp faktisk. Taber 3-2 til Napoli der, og så scorede han også på et straffespark mod Napoli. Så igen, i alt, det er jo ikke bare fordi han bare har scoret sådan alle sine mål mod det nemme hold. Han scorede selvfølgelig de fleste af dem mod
Genk, ja, okay, fair play. Men han scorede også mod de to bedste hold, Napoli og Liverpool. Der scorede han mod begge to. Så kan komme og fortælle mig i hvert fald, at det ikke er, og han scorede i begge kampe øvrigt mod Napoli, skal det lige hurtigt understreges også. Så du kan komme og fortælle mig, at han bare spiller mod random noobs, altså, og så bare flækker dem fuldstændig. Altså, han har bevist, at han godt kan være med der, hvor det er sjovt. Og det, der er det fede ved det, det er, at der har før været den her regel om, at hvis du spillede Champions League for én klub i en sæson, og du så midtvejs gennem sæsonen skiftede til en anden klub, der også spiller Champions League, så ville du ikke kunne spille Champions League for den nye klub, fordi du har været registreret for den gamle klub. Den regel er simpelthen blevet fuldstændig strøget, hvilket jeg synes er fantastisk, fordi det betyder nemlig, at Erling Braut Haaland kan være med til at spille Champions League for Dortmund, når de skal ud i deres knockout-kampe her, som bliver en vanvittig svær opgave for dem. En anden ting, som folk også frygtede for, det var, at så vidt som jeg forstod det i hvert fald, så er Haalands agent altså ingen andre end Mino Raiola, som er, ja, den godt nok en agent, der har basically alle de største navne i hele Europa. Altså vi snakker, nu kan jeg ikke lige huske, du kan ikke engang lige komme på nogen. Jo, jeg ved i hvert fald Ibrahimovic, Lukaku, Donnarumma, ung talent for mange år siden. Der så vi, hvordan Donnarumma for eksempel, at han skulle forlænge med Milan, men hans agent Mino Raiola vil egentlig gerne have ham væk, fordi Raiola, som I ved, agenter får jo også en del af spillerens løn, eller deres indtjening generelt, fordi at det er dem, der står for ja, alt det praktiske for dem, og Raiola er bare kendt som en mand, der altid gerne vil have sine spillere til de største klubber og få de største penge, fordi så får han de største penge summer ind. Det giver jo selvfølgelig mening. Og der var problemet her, nemlig det der med, at Raiola havde ikke lyst til at forlænge, fordi han kunne få større tilbud andre steder, hvor han kunne få flere penge, og det var det, som Raiola selvfølgelig helst gerne ville have. Og basically, det kan godt være, at han endte med at forlænge alligevel, Donnarumma med Milan. Men fansene var rigtig, rigtig meget efter ham. Jeg tror, det var der banner på stadion, hvor fansene også kastede penge, falske penge efter Donnarumma. Fuldstændig vanvittige scener. Og det er jo lidt det, man frygtede for, der ville ske med Haaland her. At han ville skifte til et hold som United, som vi ved har røven fuld af penge. Altså, de ville kunne give ham den største kontrakt nok af alle hold i hele verden næsten. Så klart, at Raiola ville være efter sådan en klub, i stedet for en klub som Dortmund, som ikke er kendt for at have sådan, eller er kendt for ikke at have sådan et stort budget, om man vil. Så derfor var det lidt en overraskelse for mange, men jeg synes, det er fedt, fordi det er helt klart det rigtige valg at tage til Dortmund. Altså, jeg vil sige, jeg ved godt, at ja, man har kun bevist noget i en halv sæson, og det er selvfølgelig klart, at så er det hurtigt at blive overhyped og sådan noget der, men altså han, for mig, så ligner han indtil videre the real deal, og Dortmund, altså det er bare, altså, det er som om, at det er made in heaven, det match. Jeg synes, det er så fantastisk godt at fundet på af begge parter. Det giver så meget god mening. Jeg synes simpelthen, jeg ved ikke, om I kan mærke det på mig, men jeg synes simpelthen, det er så fantastisk. Jeg synes, det er pissefedt. Så jeg glæder mig bare sindssygt meget til at se Haaland komme til Dortmund, og jeg glæder mig til at se, hvad han kan præstere der. Glem så, at man kan holde det op, fordi holy fuck, et kort han får i næste FIFA. Og nu har jeg lige fundet artiklen frem her også, hvor der står, hvor meget han er blevet solgt for. Hvilket jeg faktisk var overskåret, hvor jeg troede, det var mere. Men han havde åbenbart en release clause i sin, eller en frikøbsklausul på dansk selvfølgelig, som basically er det beløb, man skal betale for, at så kan man købe ham fri af hans kontrakt. Det betalte Dortmund simpelthen, det var 22,5 millioner euro til en spiller, der var vurderet til, jeg tror, der stod inde på Transfermarkt, at han var vurderet til ca. 45 millioner, euro, det tror jeg, det var. 45 millioner euro lige præcis. Så at han bliver solgt for sådan et beløb, jeg ved selvfølgelig godt, igen, det var en frikøbsklausul, så der er ikke så meget at gøre ved det. Det er ikke fordi, at Salzburg bare kan stå og sige, ja, vi skal faktisk have 45 mil, selvom han har en anden frikøbsklausul. Det er selvfølgelig ikke sådan, det fungerer, men stadigvæk, altså, det er derfor, det også er lidt en no-brain eller andet sted, fordi man kan få et så stort talent, nok et af de hotteste navne lige nu i hele Europa, at du kan få ham for sådan en pose penge, en lille pose penge der. Det er jo fuldstændig sindssygt at tænke på. Manden er 19 år gammel igen. Han er en altså fuldstændig bevist topscorer på det allerhøjeste niveau. Og så tager han til en klub, der bare absolut kun vil hjælpe ham med at komme endnu længere i sin karriere. Det er simpelthen, det giver så meget god mening, at det er vildt, at jeg ikke havde tænkt på, at det var en mulighed før. Og sjovt nok står der faktisk også lige i den her artikel her, apropos Raiola, som jeg snakkede om før, der står simpelthen, at udover at Borussia Dortmund betaler 22,5 millioner for Haaland til Salzburg, så får hans agent Mino Raiola lige 10 millioner euro. Også 10 millioner euro, dude. Det er fuldstændig latterligt.
at du som agent kan få det. Ja, jeg ved godt, at agenter kan gøre meget, men de har og mame også. Nærmest for meget skulle have sagt, synes jeg efterhånden, men altså, det er en anden snak. Nu i efterhånden sidder og hørt på mig snakke om det her i nogle minutter, og jeg vil egentlig gerne høre jer, hvad synes I om transferen? Er I enige med mig? Synes I, der er noget, der... Altså igen, jeg har siddet og fuldstændig rost det her til skyerne, så jeg vil blive overrasket over at høre, om der er måske nogen af der sidder og tænker, nej, det synes jeg ikke, eller der er måske også nogle fans af nogle klubber derude, der gerne vil have set ham et andet sted. Det kan selvfølgelig godt være, selvfølgelig, hvis man var United-fan, kunne man godt have tænkt sig at se ham der. Det kan jeg sagtens forstå. Oh, hej, hej, Kat i baggrunden. Jo, hvad sker der, bror? Hun er den største cloud chaser. Helt seriøst. Kunne du lige se jer op to, så skulle du lige være med, selvfølgelig. As always. Men udover det, så var det altså det for den her video her. Igen, lidt andet prosset at snakke om. Ikke kun Chelsea-transfers. Jeg så faktisk, der var en på min video, der skrev, at jeg ikke kunne snakke om netop det her. Så ja, hvem end du er, jeg håber i hvert fald, at det var det, du spurgte om det her. Det er igen lidt sådan fodboldidioterne-agtigt. Ikke fordi, at det er bare sådan, at deres ting, og det er bare dem, der har opfundet at snakke om transfers eller fodbold generelt på YouTube overhovedet. Det er slet ikke det, men jeg vil selvfølgelig gerne give et skud til dem for at være sådan lidt en inspiration til det for mig, fordi jeg synes, de gør det fantastisk igen, de to. De har helt sikkert også lavet deres egen video, hvor de sidder og snakker om det her. Men jeg vil gerne høre, synes I noget, jeg skal fortsætte med, kan I lide, at jeg snakker om det her? Jeg prøver sådan, det er selvfølgelig ikke fordi, jeg er ikke sådan top fodboldanalytiker eller noget som helst, eller ekspert på nogen punkter. Men jeg prøver selvfølgelig at sætte mig nogenlunde ind i tingene. Jeg vil mene, at jeg har nok okay forstand på fodbold, nok til, at jeg kan føle, at jeg kan sidde og snakke om sådan nogle ting her i hvert fald. Så lad mig høre, hvad I synes om det, og så vil jeg selvfølgelig se, om det er noget, jeg kan bygge videre på i fremtiden. Men for nu, så var det altså det for den her video her. Hvis jeg har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på det. Subscribe til, hvis I mere. Og vi ses.